Er Niels, er han i hallen? Ja, men jeg har med det her, så jeg får ikke noget på banen. Når han kommer for senere? Ja, jeg får ikke noget på banen. All right. Nå, lad os gå i gang. Velkommen til. Til jer, der ikke kender mig, så hedder jeg Jesper Krohn, og jeg har fået lov til at lave en klinik, og fik selv lov til at bestemme, hvad jeg vil snakke om. Så jeg valgte et topic, som jeg har diskuteret noget tid med en masse kollegaer, og det er et motionangreb, og hvorfor vi kører motionangreb, og hvad bruger vi dem til, og så videre. Blandt andet er det et spil, som jeg bruger på ligaholdet Ax Falcon, og det er også blevet implementeret på landsholdet. Så hvis I kommer ud og ser nogle kampe, så vil vi kunne se det i en action på højeste danske niveau, og så må vi se, om man kan se det andre steder også. Jeg ved ikke, om vi lige skal tage en hurtig runde i forhold til jer, og hvad for det hold I træner. Hvad I hedder. Lav, du kan vente til sidst. Og det betyder, det behøver ikke være sindssygt lang tid. Hvis det var mig, så vil jeg sige, at jeg hedder Jesper Krohn, jeg træner Ax Falcons ligahold og landshold. Og så U15, nej det passer ikke, U11 piger i Hørsholm. De er også begyndt på det her. Nej, det er det. Så jeg hedder Peter, ude fra BK Amager, og har U17 her 2 ja. Derude. Jeg hedder Mika, også fra BK Amager, træner sammen med Peter. Ja. Jeg hedder Udgis, jeg kommer fra BCAB Basket. Jeg træner alle kvinderhold på min klub. Ja, Gary McIntyre, B3B, Men's Division, 2nd Division. Ja, jeg hedder Jens Lavlund, jeg træner hold her i Falken. Jeg træner U10 drenge, U14 drenge og U19 piger. Okay. Jeg hedder Asger, jeg er træner i Hovedstadens Basketballfællesskab. Jeg træner primært på 12, så det gør det faktisk ikke noget. Nej, det gør det ikke. Jeg hedder Leo, jeg træner Falcon, Division 2, Nema, U12, U14, U15. Jeg hedder Nick, BMS Adam, U14 head coach og U17 assistant coach, Dama. Ja. Jeg hedder Rasmus Munk, jeg er også fra BMS Herlev. Jeg træner pigerne U15 derude. Jeg har mange års erfaring som landstræner på ungdomssiden. Og har været morgentræner på Falcon Herregård i rigtig mange år. Så masser af erfaring der. Mm. Martin fra Jonstrup Basket, første division. Ja. Patrick Jonstrup Basket, også første division. Brian Køge, U17 herre, U11 dreng. Og sidste år træner jeg jo 15 landshold til DM som pigesiden. Jeg hedder Julie, jeg er træner for Falcons U17 landsdækkende og U13 mesterrække. Ja. Fedt. Og som jeg kan høre, lyder det til, målgruppen er i hvert fald efter min opvisning rimelig godt ramt alle steder, fordi det er både drenge og piger. Der er ikke noget af det motionangreb, vi skal se i dag, som kun passer et sted overhovedet ikke. Årsagen til, at jeg har valgt det her motionangreb sammen med Eleni og Ole John, som vi besluttede på seniorlandshold, det er egentlig, vi har haft et motionangreb 5 ude. Lige fra vi startede i 18 med det her landshold, det har fungeret rigtig, rigtig fint. Men lige indtil for kort tid siden, der valgte Emilie Hesseldal at retire. Og vi har ikke uendelig store spillere, der både kan håndtere bolden og så videre. Så vi har tænkt lidt over, at vi måske bliver nødsat til at spille lidt mindre small ball. Og derfor skulle vi have en anden mulighed
end at sætte en masse pick and rolls, hvor forsvaret måske bare vil bytte, hvis det var samme størrelse det hele. Så vi kom frem til et play, der faktisk basen har ingen screeninger, men en hel masse bevægelse, boldbevægelse, cuts og en hel masse muligheder. Og det er det, som jeg synes, vi i hvert fald skal bevæge os hen imod meget mere, end vi måske har gjort. Nu præsenterer vi det. Inden vi går ned i hallen, og den har vi sikkert så meget fra 1845, det er ikke rigtigt? Ja. Så vil jeg godt lige starte en dialog her. En samtale omkring, hvorfor vi for det første har plays, og hvorfor motionangreb. Fordi jeg vælger at bruge det her, er ikke fordi, at nu er det nye guld overhovedet. Vi har alle sammen vores måder at gøre tingene på, og vores plays, og som jeg lige snakkede med Brian om, inden vi startede, hvis der var et play, der virkede for alle, så var det nok det play, alle kørte, hvis vi var sikre på, at vi fik point på det. Så måske handler det i realiteten om individuelle færdigheder på spillerne og kompetencer, og derfor tror jeg også på, at hvis man implementerer noget af det, som jeg vil præsentere i dag, så tvinger det os til at træne individuelle færdigheder, beslutninger, hvornår vi gør hvad. Jeg ved, mange af jer gør det. Rasmus, jeg har fulgt dig en del tid. Jeg ved, at det er noget, du har gjort i lang tid, og det er også det, I gør inde på Falconergården. Lærer spillerne at spille, altså færdighederne er alfa og omega. Hvis ikke de kan lægge bolden i kurven aldrig til den anden, så er der ikke noget play, der virker. I hvert fald i min optik. Så er der nogen, der bruger motion plays på jeres hold og jeres klubber nu? Gammeldags. Flex? Nej, bare sådan helt gammeldags motion. Okay. Spil-motion, ikke? Ja, ja, ja. Og så sætte op omkring her. Ja. Og hvordan virker det? Det kommer meget hen på spillerne, som du selv siger. Altså, jeg tror lidt det der med at træne tingene, det er meget mere pædagogforening, end det handler om, og det er i hvert fald det spil, man sætter op. Men det handler jo virkelig også om, at de er meget individuelle, og de er ligesom, fordi de har ramt midten af 20'erne, så er de ligesom låst på dem. De synes jo ikke rigtigt, de har lyst til at lære færdighed og stå og lære dribleøvelser. Så man skal ligesom arbejde med det, man har, og ja, prøve at gøre det bedre. Ja, ja, ja. Og motion plays er generelt gode til det, fordi så bruger de jo de muligheder, de har, når de når til det sted i spillet, der de godt kan lide. Mm. Et eller andet sted kan jeg måske godt sætte mig ind i, at dribleøvelser zigzag kan være små kedelige. Men så kan man måske lægge dem ind på en anden måde. Spilrelaterede øvelser, hvor der er lidt mere spil. Det gør vi også, men jeg tror, at problemet er også bare, at for spillere i den der alder, vi har, hvor det også bare handler om at sige, at vi lige rykker op for anden division, fordi vi begynder at vinde for stort dernede. Men det har jo ikke været på, at vi var teknisk super meget bedre end de andre. Vi var bare et bedre hold, fordi vi havde et godt hold samme hold. Ja. Og det eneste, det handler om for os, det er virkelig at holde det samme. Ja. Så det er det der med at sige, nogle af dem kommer kun en gang om ugen, fordi de er studerende eller ikke har tid til det. Så der er jo langt fra det til et ligahold eller et første divisionshold, der rent faktisk går efter, eller til landsholdet, som træner 4-5-6 i løbet gange om ugen til nogen, der måske er der en gang til hinanden. Selvfølgelig. Så det er også noget prioritet om at sige, at når de er der, skal de både have det sjovt, de skal nå at blive en eller anden smule bedre. Og hvis vi kan holde så hold strukturen sammen, så er det næsten det, der er prioritet. Ja. Jeg vil faktisk sige, at vores mål i Ajax Falcon, det er lidt det samme. Vi skal komme og have det sjovt, vi skal holde sammen på strukturen, og vi skal blive bedre. Så vinder vi nogle gange nogle kampe. Men vores målsætning er faktisk rigtig ofte meget, meget mindre resultatorienteret, end det er andre steder, tænker jeg. Eller meget mere procesorienteret. For hvis det ikke er sjovt, så kommer de heller ikke, selvom det er lige damer. Er der andre, der bruger nogle... Det er stadigvæk en god joke at lave dørfis. Ja, det gør han.
Hvad hedder det? Er der andre, der bruger nogle... Definere motion play, fordi det kan man jo forstå på flere måder. Altså, et motion play kan jo også være sådan et kontinuerligt... Det er det, jeg mener. Det samme guitar, så... Lad os sige kontinuerlig motion play. Ja. Det, så, er det jo, så er det jo en anden type motion angreb. Man kan jo også have et angreb, som måske du kickstarter med en anden type entry, og så sker der nogle aktioner ud af det. Har du en anden entry, så sker der måske nogle andre aktioner. Men det hele er bundet sammen af det samme setup, men det er ikke sådan et kontinuerligt angreb på den måde. Også, altså, vi er også begrænset af shotklokken. Bolden skal bringes op af banen, man bliver måske jammet på wing, altså til man løber. Så man har ikke så mange muligheder til at løbe i det enkelte angreb. Så jeg kører mere med entries, men det samme setup. Og prøver at få spillerne til at eller jeg prøver at lære spillerne at læse situationerne. Og ligesom udnytte de ting, der opstår ud af de situationer, vi ligesom skaber i træningen. Så det er ikke decideret motion, men entries med valgfri muligheder ud af det, som vi kører. Ikke? Ja. Det stiller store krav på den alder, jeg træner, fordi de er ikke så gamle. Det der med at læse, hvad skal jeg nu? Jeg har tre muligheder, jeg kan vælge mellem, og bare det at træffe, eller det valg. I den alder er svært nok. Nej, men det er jo også det at være kørende med dem i så tidlig en alder, så vi netop lærer at tænke bare sport. Det er ligesom i virkeligheden det, der er mest af filosofien med, at jeg gør det, som jeg gør nu. Ikke? Tidligere, der spillede jeg mere motion, som du beskrev før, Jesper. Og det var jeg ret begejstret for, men jeg synes også, det blev lidt stereotyp nogle gange. Måske fordi det var lidt for firkantet sat op. Der skulle måske være lidt mere variation, men det er også noget med, hvordan man designer sin spiller, og hvad har man spiller. En anden ting, jeg diskuterede med Brian om, jeg tænker, det er nogle gange, som du selv er inde på, Rasmus, kunne være en god idé at lave nogle entries, nogle løbebaner, nogle regler, nogle måder, vi gør det på i forhold til de spillere, vi har. Men i en utopisk verden, så har vi jo spillere, der både kan drible og afslutte ved ringen og skyde en træer og pull up og poste osv. Og det kunne jo være godt, hvis vi kom derhen på, at det var faktisk det, vi øvede os på i lang tid. Så det er ligegyldigt, hvad vi smækker op på brættet, så kan man læse et forsvar, og så kan man kontraagere til, hvad der nu... ja. Er der nogen, der sætter nogle, sådan nogle ikke motion plays, men nogle lidt mere set plays, quick hitters? It's like transition, pick and roll. So you have tre til angreb. Bolden til siden, og så løber lige direkte i pick and roll. Så har vi mulighed for at skyde, attack, og just, you know. Yes. Pretty simple. Jeg havde egentlig tænkt mig og det kan måske blive lidt længere. Og få nogle pros og cons op, som lidt ala, som Rasmus var inde på, i et, og nu snakker vi et motion-angreb. Og jeg har næsten altid flere forskellige muligheder, hver gang der er inde har bolden. Der er ikke, nu skal du kigge i hjørnet, det der, bolden skal hen, fordi det kan være, at forsvaret vælger noget andet. Så der skal være en anden beslutning. Det kræver beslutninger. Men hvis vi tager udgangspunkt i et motion-angreb, der er kontinuerligt, og dem findes der tusind af. Hvis man spillede basket i ungdomsårene i min alder, så kendte man flex. Det er et type motion angreb, der bare kan blive ved og ved. Og det, som jeg kommer til at vise senere, det vil også kunne køre kontinuerligt i lang tid, hvis ikke man var dræbt af shot clock. Nu slynger man bare ud med pros og cons i forhold til at have det her. Og Rasmus har lige startet med det lige før. Men hvad med jer andre? Eller alle? Hvad for nogle pros og cons har vi? Hvad kan vi få op i forhold til sådan et motion-angreb kontinuerligt? Jeg har sådan en god evne, som er, jeg synes, der er mindre trænekontrol. Og jeg er svært ved at se, om det er pro eller en con. Hvad siger I andre?
Og er I enige, at der er mindre trænerkontrol? Og hvad er trænerkontrol? Den åbner op for en helt anden boks, den der. Ja, klokken. Ja. Hvis du gamle dage havde sin nu kører vi high eller low, vi kører horns, så kunne du ligesom styre og sige, jeg kan se, der er en fordel her, og så nu gør vi det. Mm. Hvis du bliver motion, så ligger du ansvaret over til spillerne, og det er en kæmpe fordel, men det kan også være en kæmpe ulempe i kampens løb, så godt, hvis man rent faktisk ser noget, som spiller på banen. Men hvorfor har vi en motion? Hvorfor er det? Ja, hvorfor? Nu siger du, i kampens døende sekunder. Vi vil alle sammen gerne vinde, men hvad hvis vi egentlig prøver at lære spillerne at træffe de beslutninger selv? Men det er også det, jeg siger. Ja, præcis. Ja. Nick, du havde... Ja, jeg tror, det var mere det, som blev sagt her. Altså, det er, de er flot til at fritænke selv i forhold til, at der sidder et eller andet... Ja, der står et eller andet træner selv, og de sidder play op i forhold til, hvad de skal gøre, så de skal selv spille ud. Det bliver noget smart ved det hele. Mm. Det der med, nu er vi alle sammen på forskellige steder, for forskellige, hvad hedder det, andres grupper, vi arbejder med. Så... Det er jo det der, ja, altså, som det selv er sagt, mindre trænerkontrol, mere spiller, hvad hedder det, ansvar. Det er måske bare det, der... Så hvor skal jeg sætte den? Altså, jeg synes, pros and cons, der er også en tidsdimension, fordi på den korte bane, så kan motion offense være noget skrab, hvis det handler om at vinde, i forhold til at styre, hvem har bolden på det rigtige tidspunkt, hvornår. Altså, det er ikke bare helt random, men over længere tid, altså hvis man tænker proces, som du siger, så er det jo bedre, at spillerne får en kollektiv bevidsthed om, hey, det er den rette, der skal have bolden og sådan noget sted. Og så i øvrigt vil man også sige, at jo yngre spillere, du har med at gøre, så er det typisk sådan, at dem, som er bedst til det meste, det er også dem, der bliver fri og har kompetencerne til at få det rigtige afslutninger. Så det skal man nok ikke være så bekymret for i virkeligheden. Men mindre man har den der typen, siger, at hey, når man er bare, hvis man kan se ring, så kaster man. Og selvom man aldrig har et langt skud. Men der er det der altså, hvad er din tidshorisont? Der synes jeg, at pros and cons snakker i, hvis din tidshorisont er, at du skal vinde på søndag, så er det ikke sikkert, at man skal implementere et, så er der meget imod. Så lad os sige, vores tidshorisont hedder player development. Altså uddannelse og udvikling af vores spillere generelt. Det er det vi det vil være min filosofi bag et motion angreb, bag alle angreb, men bag det her, det er at alle kan spille alle pladser og træffe de rigtige beslutninger. Det er jo det beslutninger, som vi har snakket om, at de gode beslutninger, og hvornår cutter du, og hvornår gør du din eller anden. Lad os tage tidsdimensionen ud og sige, jamen, vi kigger spillerudvikling. Så er der ikke nogen tvivl om, at den individuelle spillerudvikling bliver forbedret af, at du lægger mere kontrol over spillet. Så hvad kan vi skrive ved pros? Spiludvikling? Spilforståelse. Spilforståelse. Bedre spilforståelse. Kan I se, hvad jeg skriver? Er det stort nok? Andre ting? Det vil jeg sådan bold. Ja, man tvinger træneren til at holde kompetencer, for ellers kommer ikke til at fungere. Er det godt for den dårlige træner, det der? Nej, jeg siger, det er jo i pro-afdelingen, du kan ikke spille et motion offense, hvad mindre du snarere fokuserer på kompetenceudviklingen. Der er måske også noget med omkring recurrence, men måske mange kommer til at mangle lidt nogle af de her specialistpositioner senere. Altså, for en, der for eksempel den type spiller, så gerne skulle have tre skytter, så vil jeg bare ham om i. Den type spiller, så synes jeg, at du ser markant færre i, når du kører rundt i den der. De trives ikke i at skulle... Altså det... Igen er det måske sådan lidt både en på og en kon, fordi du får bredere spillere, der kan lidt det hele. Ja. Men de der super specialister på et eller andet spiller, en spiller, der er sindssygt god til bare at stå ned i posten og lave dream check og komme forbi sin mand, det opstår ikke ud af, at du kører et spil, hvor alle gør det samme hele tiden. Men det er jo noget, man kommer meget væk fra, kan man så sige, i stedet for. Jo, det kan stadig være. Man kommer meget væk fra det der med at have et stort personer insight. Nu er det jo alle sammen, der spiller småbold i realiteten outside.
Men det er jo kun indtil du får nogen, der er dominerende. Nå ja, selvfølgelig nok, hvis du får en 2,13 m, der er der en helt færre nok, der slet ikke det. Men altså, det er sgu meget sjældent, man ser i nutidsdags basket, at man har en decideret big man i moderne basket i dag. Du ser jo mest alt sammen til at være fem outside, til at kunne spille og kunne skyde. Så det er jo måske det, man kan argumentere, for der er ikke noget, der hedder inside game længere på den måde. Men det er ikke bare en periode. Altså, det er ikke bare sådan noget, der svinger. Det er helt andet. Så sværere at få specifikke afslutninger i et motionangreb? Ikke noget specifikke afslutninger. Jeg tror bare, at den spillerudvikling, det opfordrer til, er netop de bredere spillere. Det er jo en stor fordel for langt de fleste. Men mange af de der meget... Altså, ja. Man skal næsten kunne sige, at du skal kunne skyde for at være en del af det. Altså, det er jo det med en kong, skal være. Altså, du har spillere, der ikke kan skyde, så kan man nærmest ikke. Altså, hvis de står helt frit til skud, så... Og de bare ikke skyder landet. Der kan man så sige, ja, det er det. Men gælder det ikke i alle plays? Gælder det ikke i alle plays? Nej, det er slet ikke det. Altså. Nå. Nå, gammeldags, du kører over til sætter ind op på toppen til venstre ind, der er dårligt ind i feltet, så er det ikke så sindssygt vigtigt, at vedkommende kan svinge. Nej. Hvis det så er det, man gør. Altså, jeg har vokset op under Sverre Lavet, vi kørte ikke et tæt play, før vi var 18 eller sådan noget lignende. Men det var jo også sådan, ligesom, altså der hvor at folk begyndte at blive specialister, det var sgu, da folk begyndte at komme på landshold, eller nogen der forlærte en gang, at de kunne jo andet i posten, eller kunne skyde, eller noget. Ja. Så. Det er selvfølgelig begge meget, synes jeg. Ja, det var lige lavet først. Jeg tror, at afhængig af aldersgruppen her, så kan man også gøre, at man involverer alle spillere, og man skal bruge den brede spillere, men man kan også godt gemme sig lidt i sådan en motion, ikke? Altså, eller ikke gemme sig, man kan godt blive fanget, fordi man bare løber, man løber for at løbe det. Og man kan ikke rigtig... Altså jeg tror, at man starter for tidligt med sådan med motion, så har jeg i hvert fald set rigtig mange pigehold, der bare løber baner. Ligesom svømmer baner. Ja, du ved, altså fuldstændig hamsterhjul. Præcis, ja. Det er klart, at du skal have nogle... Du skal have nogle værktøjer. Du skal se nogle situationer. Du skal kunne have et vist abstraktionsniveau, for at det ikke bare bliver... For at det ikke låser dig fast. Ja. Ja, motion er ikke et mål i sig selv. Nej, og jeg tror faktisk, motion, altså mange af os tænker, at motion er nemt, fordi at du får videre, at du skal hen, og du får nogle regler for, hvordan du... Så jeg ved godt, der er 1000 reads til motion, men der er nogle regler for, hvordan du løber. Og det giver både noget til dem, der kan, men det fratager måske også nogle af dem, der ikke fratager, men det gør også, at nogle af dem, særligt, hvis man spiller det for nogen, så kan du risikerer du rent mange. Altså, da vi var unge, der spillede med systemer, før vi vidste, mange, mange år før vi vidste, hvad det var, gik ud på. Fordi det gjorde man. Nu kan det nu, der er masser, som du siger, du er så navn, som du skal bruge for sin tid. Men, altså, nu er der mange hold, der spiller U17 uden at have system. Altså, de har nogle beats, og de har nogle principper måske, men det er ikke, der er ikke noget, løbemønster, eller hvad skal man sige. Så jeg tænker også, så man kan gemme sig lidt. Jeg tænker, hvis man spiller på ung, så har man virkelig, der er virkelig stor far for, at du får rigtig mange spillere, der ikke ved, hvorfor de gør det. Og så gemmer sig lidt i bare løbe banerne, og så er det sikkert fint. Så vil jeg gerne lige på listen, at gerne lave det. Jamen, der findes også ikke grøde der. Ja, præcis. Så vil gerne bare lave. Og så var der en, der nævnte det her med, at man bare løber. Bare løber for at løbe cutsene og sætter screeningerne, og det bliver sådan lidt... En sløset på en eller anden måde. Jeg ved ikke, der var en eller anden, der sagde noget om, at det bliver for... Det er process. Det er også på en måde mindre hovedret. Altså... Det behøver det ikke at være, men det gør det, hvis man ikke er dygtig nok spiller. Ja. Og det er så godt for at udvikle deres... Det er jo noget med horisonten at gøre, men nogle gange er det også godt at lære spillere. Hvis vi løber det den her vej, og den der så får, så den der får, bliver også en forbindelse af stået. Jeg kan sige det her, det er både en pros og cons i sig selv, men der er mange muligheder, altså i sådan motion. Det kan være både en fordel, at der er flere grene, man kan bruge til at vælge, altså at lave backdoor, eller pop ned i hjørnet, eller hvad man nu gør, men samtidig kan det også være ulempe i forhold til, at spillerne måske ikke selv kan følge med, i forhold til, hvor hurtigt spillet kan gå.
når de får at vide, at okay, når der bliver sat play-up, så skal du gøre det her fra A til B, men, men i motion, så kan du gå fra A til C og E for den sags skyld, ikke? Så det kan måske være det med mange muligheder, kan også være altså, forvirringsskab. Mm. Men det, det er vel så underordnet, om det er et motion kontinuerligt, eller det med entries, som Rasmus snakker om. Der er jo også uendelige muligheder, det, tænker jeg. Det er også med det samme, kan man så sige. Altså med entries eller uden entries eller ja. Days motion. Det hele er jo baseret på, at der er flere bevægelser, man kan lave. Ja. Men, men der er mange muligheder netop i det. Og det er det, der kan ligesom også gøre forvirrende. Igen, at dog ikke er det ellers gruppe. Mm. Men, men altså, det kan også godt være pros and cons i sig selv. Ja. Ja. Nu er det lagt op til U17, U19 og, og, og opad, og det er ikke fordi, at, at det er, hvad skal man sige, jeg er fuldstændig med på tankegangen med, at man kan, man kan blive, når jeg skal cut, eller jeg skal gå ned og screen, for det siger motionplædet, og, og der tænker jeg, at trænerrollen er, er helt vildt vigtig. Helt vildt afgørende. Selvfølgelig alt, hvad vi gør som træner, der, der altså, vi er enormt vigtige. Ikke, at vi skal råbe skrigelsen, eller fortælle folk, hvad de skal, mens vi står ude og coacher og siger, nu skal du gøre dit og dat. Men, men måske faktisk undervise lidt i, hvad mulighederne er. Og hvordan kan man angribe et forsvar, når de gør det på den her måde, når, de, når du bliver trappet i, i, på 45, eller på vej op ad banen, eller trappet i posten, eller de spiller et gap-forsvar, hvad gør vi, hvordan angriber vi det på den, på den her måde? Og jeg synes, det er en mega fed dialog, vi har åbnet op for, fordi der er forskellige holdninger og forskellige synspunkter. Og jeg tror, det er som om, at det hele bliver bundet sammen af alt det feedback, der kommer, alle de pros and cons, bliver, bliver hænger sammen med spiludvikling og spillekompetence. At for at et motion play skal være godt, så skal de jo kunne læse spillet. Ja, det hjælper i hvert fald. Men hvis de spiller horns eller four high eller four med en eller anden screening og backscreen og diagonal screen ned til Jokic i posten, så skal du også kunne læse forsvaret for at det lykkes. Så det, det tænker det handler om, og det lyder det også på jeres svar, at det handler om, at spillerne skal kunne læse enhver situation og en udvikling. Ja, jeg tror også bare, at i motion, der ligger du op til, der er fem spillere, der skal læse. Hvis du gør det med Jokic, så er det kun Jokic, som ja, det gik vist ikke så godt i går, så de, de skulle have øvet sig lidt mere. De skal læse deres kolde. Det var en ting på Wallace, nogle tager rebounds, nogle tager angreb, nogle tager bort forsvar. Altså, så lige pludselig de er ude af designet igen, når vi spiller til motion. Mit job er at tage rebounds. Okay. Mm. Det er det, jeg går efter. Ja. Hvad synes I om, om, om at give roller på den måde? En, en skal tage bolden op, en skal stå i hjørnet og skyde, en skal post, en skal tage rebound, en skal... Nick? Jeg synes det er ganske... Altså, altså, jeg vil nok selv mene, at det der med, at du har nogle selvfølgelig nogle guards, så vil jeg altid sige, at jeg vil have min bedste ballhandler til at tage bolden om banen. Det vil selvfølgelig være den bedste spiller, bare den, der har den bedste ballhandling, kan man så sige. Alt andet er sådan lidt ligeglad med i forhold til, hvor du positionerer sig på banen igen. Nu har jeg så også U14, så det er fordi, jeg har en 2 meter 13 spiller lige meget. Men dem, der kan finde ud af at håndtere en bold, er måske ikke selvsikker med en bold, jeg helst er at tage bolden over banen. Så at give dem et ansvar til sig selv, er jo ikke, altså, det er jo ikke farligt at lægge ansvar på, på en spiller. Det er jo noget, de vil tage det ære forhåbentlig, og så vil de udføre den rolle som, som værende boldbehandler, der tager den opdagen og starter spillet. Men det er også det i forlængelse med noget, det vil jeg gerne sige, det for eksempel det med, altså, det kan jo også udvikle noget team-team-stykke i forhold til, altså selv holdsmæssigt, der udvikler du også det her med, altså selv med motion-spiller, hvordan man ligesom kender hinanden bedst, og ved, der spiller hvordan, og man ved, at den her spiller kan gøre det ene frem for det andet. Altså, det er sådan nogle ting, man lærer som folk, kunne så sige også senere. Ja. Man kan også sige, at indholdet, altså, hvis man kigger sådan på, på noget af det højeste niveau, vi har med, med NBA og WNBA, for den sags skyld. Det største en af de spiller... Kvinde- og kvindebasketligaen. Altså, hvis du kigger på størstedelen af de spillere, det er jo en form for andre spillere. Det der med stjernespillere er jo en,
utrolig lille del, og selv stjernespillerne har noget, de er exceptionelt gode til. Det er ikke, altså, spillere, som, altså, der har spillet NBA i mange år, som altså, hvis vi sådan en som Ray Allen, som altså, kommer godt med ind og kunne noget, kommer ud og kan noget andet, men han har en fast definition, hver gang han går på banen, alle bliver bange for, at han skyder. Og det er ligesom, altså, og det kan man blive stjerne på at kunne det. Hvis du bare er generelt god til at skyde, og generelt god til at lægge, og generelt god til at lægge forsvar, så bliver det, medmindre du så samtidig exceptionelt god og atletisk, så ender man bare ikke med de der topspillere. Men det kommer også an på, hvad formålet er. Fordi hvis formålet er, at vi skal skabe gode basketballspillere hele vejen rundt, så giver det fin mening, at man ikke har specialiserede roller, som Barry siger, man kan bare sige. Du skal ind og vibarme for det, du hammer og dygtig til, ikke? Rodman vil nok være usikker med ikke at have den rolle, men... Ja. Ja, jeg er faktisk overhovedet enig, fordi at, hvad så du kommer, du har en spiller, der er din bedste spiller til at drible eller et eller andet, og så møder I et hold, der lige har ham, der er lige nummer bedre. Nå, men så. Altså det der med spidskompetencer, jeg bliver til hver en tid, lad det være, der er det relativt aspekt i det. Du har vores bedste postspiller, så skal hun bare have bolden og sådan noget. Ja, men hvis de andre har en, der er 2 meter og 13, så er det måske ikke den bedste løsning. Så kan du så ikke bruge hende, fordi det er relativt, eller du har en guard, eller garden. Ja, vi skal hurtigt møde den anden ende. Time in possession, den siger, at vi skal have hurtige afslutninger, og vores guard var den forkerte ende i forhold til, hvor rebounden kommer. Skal vi så vente på, at garden kommer og henter bolden, og så mister vi den tid, man skal bruge og sådan noget. Så derfor, det taler jo ind i, at vi skal have totalt brede kompetencer, og så kan det godt være, at det ikke er det, man skal gøre mest af, men alle skal på en eller anden måde kunne det, for så skyder man den bare selv i foden. Og med pointe var sådan set også bare at sige, at det kommer meget på, hvad vi satser på at fremstille i sidste ende. Altså det er jo altid en eller anden proces, hvor vi laver nogle, altså på samme måde, som vi begynder at lave ungdomsbasket om, det er at sige, at nu skal vi spille 4-4, fordi det giver mere plads på banen til, at vi får mere plads, så man ikke må tage bolden, når de er små og sådan noget. Det gør vi jo for at skabe en eller anden proces til at skabe en vis type spillere. Og det er det samme med her, hvor jeg siger, altså, hvis man virkelig vil producere nogen, som kunne gøre sig på allerhøjeste planer, ikke til at bruge nok materiale til at gøre det, men så kan du, vil du nok ofre rigtig meget af dem. Hvis vi gerne vil have rigtig mange basketspillere, rigtig gode bredde på, så skal man nok køre motion og gøre alle de der ting. Jeg siger bare, at de få, som klarer sig på det højeste plan, er som oftest dem, som har en eller anden virkelig spidskompetence inden for et eller andet. Ja, min holdning til det er, at jeg tror, at dem, der klarer sig på det højeste plan, og det er heller ikke det, vi lige skal snakke om i dag, men det er, at de har noget helt andet. Altså, det er, og dem, der er rollespillere i NBA, det er jo fordi, der er en, der er en lille smule bedre. Der er jo ikke en, der ikke kan drible i NBA, eller en, der ikke kan skyde, eller en, der ikke kan... Der er nok Dwight Howard, der vist stadigvæk, tror jeg nok. Men det er også ligegyldigt. Men jeg tænker også lidt... Nu siger du med at give den bolden til den bedste boldhandler for bolden op. Så er vi i hvert fald sikre på, at han eller hun bliver ved med at være den bedste boldhandler. Hvad nu hvis det kommer og stopper med at spille? Det har vi jo nogle udfordringer med, ikke kun i Danmark, men i alle sportsgrene og i alle lande. At lige så stopper vi. Hvem skal så overtage? Og det er blandt andet en årsag til, at vi har valgt at køre... det her circle play, kalder vi det, på landshold, det er fuldstændig ligegyldigt, hvem der tager bolden op af banen. Og vi har tilfældigvis nogle store spillere, som kan tage bolden op af banen. Og hvis vi tænker endnu mere længere frem taktisk, hvis vi giver specifikke roller for tidligt, så kan vi også, så bliver vi, hvad hedder sådan noget, endimensionelt, så kan vi en ting. Og hvis på et højt niveau, hvis du er rigtig, rigtig god til at skyde dem, så gør forsvaret bare, at du ikke kommer til at skyde. Jeg skal bare lige være helt sikker. Så det du siger, det er, at hvis man giver en rolle for tidligt til en person, så vil de simpelthen låse sig fast i den rolle i alt den tid, du spiller og ting. Måske. Jeg siger bare, at det, hos mit U11-hold i Hørsholm, der er ikke nogen guards eller store folk eller noget som helst. Der er en hel masse, der prøver at lære at gribe og kaste. Men... hos Ax Falcons damehold, som er det højeste niveau i Danmark, ja, der er nogen, der helst ikke vil have bolden op. Men det er i min opvisning, fordi at de, da de var helt små, blev puttet under kurven og ikke kunne drible. Altså jeg spillede jo på hold med Jesper.
Og Jesper er rigtig god til at drible, og det er ikke. Det er stadig ikke. Det er Jesper stadig ikke. Det kan godt være, at det ikke havde ændret sig, hvis fodbold bare én gang holdt på ind. Men det gjorde jeg ikke. Nå. Men der vil jeg jo så nærmest sige, at det er spillerens skyld. Altså nej, det er jo ikke, ikke det, at det er spillerens skyld. Men det er jo vel en ansvar, der ligger hos træneren, kan man så sige stadigvæk. Og det er også sygt også de pointe, at træneren skal jo selvfølgelig sørge for ikke at låse dem fast i de her bokse i forhold til at sige, at de har de her roller så tidligt. Men jeg kan jo ikke se, hvorfor det skulle være et problem, de skal at sige til spillere, hvis de tager, altså hvis de får et ansvar, så fordi at vi som træner ligesom giver dem tillid til at sige, okay, nu er du min højre hånd til at tage den her. Nu gør du det, fordi det er du rigtig dygtig til. Mm. Det er også en måde at give dem en form for accept på. Helt klart. Helt klart. Så jeg vil jo ikke sige, at det er en dårlig ting, de sidder og siger, okay, du skal være den eneste af dem, der tager bolden under banen. Man skal stadig kunne have åbne muligheder til alle andre spillere, for det ikke det. Nej. Men jeg vil nok mene, at det er lidt tidligere at sige, og, altså det er måske lidt en optik. Ja. Eller sige, at hvis du giver dem spillere en tidlig rolle, i en tidlig alder, så vil de være låst til den rolle på evig lang tid. Nej, det siger jeg ikke, det er. Nej. Og det kan også så selv sige, at måske kan det være. Ja. Og igen, vi har en dialog, vi har ikke, jeg har sådan en bog med facitlisten heroppe, overhovedet ikke. Og min trænerfilosofi, den ændrer sig enormt meget igennem de år, jeg har været træner. Og det er mega fedt. Og lige pludselig også kommer ud på dyb vand og siger, nu er jeg helt væk fra, da jeg trænede Jens og dem ude i Amager, der kørte vi jo mange plays, og de skulle køres til punkt og prikke dengang. Og det virkede også. Det tror jeg ikke, vi gør det. Så hvis jeg vil fortsætte med det, jamen så vil jeg miste grebet om udvikling, også min egen udvikling. Og så er det helt vildt vigtigt, at vi hele tiden prøver at finde nye måder at gøre tingene på, og prøver at være nysgerrige på, hvad kunne der ske? Hvad kunne der ske, hvis du gav bolden til... Altså, Emil Hesseland tog bolden op tit i vores landshold. Det kunne hun godt finde ud af. Fordi så trak vi også noget pres væk fra guardsene, fordi vores modstandere havde ikke nogen hurtige store femmer, der kunne dække Emilie op. Så der kunne vi få et release. Og det var rimelig godt, vil jeg sige. Men min pointe med den hurtige specialisering er, at for det første ved vi ikke, hvem der spiller elite senior. Vi ved ikke, hvem der når igennem og vælger at bruge tiden på det til sidst. Og måske giver man en rolle til en spiller, som vedkommende faktisk ikke synes er særlig sjov. Det kunne være, nu rebounder du pissegod til. Eller tage bolden op, det kan være, at vedkommende faktisk ikke har lyst til det. Og så har jeg, jeg ved også, at nogle fodboldakademier vælger at sige, nu er du venstreback som 10-årig, og det er det, du bliver altid, og så bliver du den bedste venstreback, der findes. Eller bliver vedkommende ikke så kreativ, fordi man kun spiller én ting. Det er jo igen, det lykkes for nogen, og det kan være, at det havde lykkes for andre, hvis de har fået nogle friere roller, og vi har været mere bredt, altså den, der får bolden, den der rebound, tager bolden op af banen, for eksempel. Eller den der nærmest, tager bolden op af banen. Det kunne være, at I skulle prøve at se, hvad der sker, når I går ud. Nu er der nogen, der træner U19 mesterrække måske. Det kan være, at de synes, det er mega mærkeligt, hvis de lige pludselig starter der. Men U12 eller U14 for den sags skyld, prøv det af. Se, hvad der egentlig sker. Jeg havde også nogen, der engang sagde, fodboldscouts. De er helt vildt gode, fordi de kan jo altid se talenterne. De scouter dem, når de er 8 år gammel, til Nordsjælland, eller hvem det er. Eller måske er det fordi, at vi vælger nogen, der er gode lige nu, og giver dem ekstra træning, ekstra opmærksomhed. At de bliver gode. Måske hvis vi så dem alle sammen. Og det er mega svært, fordi der skal være halvtider, og der skal være måske flere trænere, og altså, det er jo slet ikke. Men ind i vores egen lille... hold, kunne vi måske lege lidt med tanken en gang imellem. Prøve nogle ting af, hvor der ikke har nogen konsekvenser. Og hvis I taber nu 14 kamp, det er jo ikke i min optik ikke en konsekvens. Der er jo, det er jo bare læring. Det er bare... Nå, hvad kan vi så? Og jeg er helt med på, når kampen kommer ned til at lige det sidste, så man vil godt lige have en bestemt til at tage bolden op, og det er måske heller ikke forkert. Eller det er der ikke noget, det tror jeg ikke nogen, der,
det bliver et problem. Men sæt, hvis faktisk er ligegyldigt, hvem der tager bolden op. Det vil også tage et enormt pres væk fra, som Brian siger, at man kan få en, der dækker rigtig, rigtig godt op, og så tror jeg, det er de færreste, der har lyst til at være helt left alone med at få bolden op ad banen. Så kunne det være rart at få et release. Det er en helt anden snak. Nu er det ikke længe, til vi skal ned og se på noget motion. Og vi har Falcons U17 og U19 piger til at køre det igennem. Der er nogle af dem, der har prøvet det. Så pointen er nu, at jeg går ned og demonstrerer en hel masse indledende øvelser til det play, til det motion set, som vi har valgt at spille på landshold og med Ax Falcon. Og I kan stille alle de spørgsmål, I har lyst til undervejs, så lige kalde mig over. Eller... Men ideen er, at når vi kommer frem til, hvor alle fem er med på en gang, så prøv at se på alle de muligheder. Jeg har valgt nogle muligheder, som jeg vil bruge, men så starten er en entry, og så kan man jo lege med spacing og med cuts og screeninger, hvis man vil det. Basen er uden screeninger, men det er meget tydeligt, hvor der lige kan komme en hurtig screening. Eksempelvis for en, der er god i posten, eller for en, der er god til at skyde, eller for alt sammen. Så nu er der lige et par minutters pause, og så er vi på nederne. Så kører vi. Tak. Godt. Se her. Vi bliver åben på wing. Så det kan være et V-cut, det kan være et, hvis du dækker mig op, det kan være et skridt over og ud. Så bliver vi fri, okay? Vi skal ikke have bolde i siderne. Så har Alma bolden her. Aflevev, I kigger med dernede, ikke også? Så, nej, det er hurtigt. Så kommer der et shallow cut. Hen omkring albuen. Hen omkring hjørnefeltet, ja. Hen omkring her, og så vent, og så går du derud bagefter. Du kommer, jeg dækker dig op her, så kommer du lidt op, og med det samme hun cutter, så cutter du bagom og får aflevering fra Alma. Så tager du rebounden, går bag rækken, den der går, og så fordeler jeg ud på siden og bagefter. Og du kan lige så godt gå i den der række, når du lige står her. Prøv at tage bolden tilbage. Alma bliver fri. Afleverer. Cutter her. Nej, du skal slet ikke kigge efter bolden til at starte på. Du laver bare et cut den der vej, og du kommer lige bagover. Ned mod og får bolden til layup. Der. Præcis. Så afleverer du her. Shallow cut over der, lige præcis, og layup. I går i gang dernede, fuldstændig samme. Aflever til den anden side. Ja, shallow cut rundt om. Yes, layup. Rundt om. Der, ja. Lige direkte. Ja, super. Rundt om her. Ja. Yeah. Godt se her. Mange af jer får bolden. Og når der kommer et cut, står sådan her. Så alle sammen, alle på banen kan se, at I gerne vil aflevere til den, der cutter. Så når I får bolden, her. Kom bare med det. Og fri. Og eller, okay, for ellers så vil forsvaren stå sådan her, og så aflever en i hænderne på dem. Kør igen, meget skarpe cuts lige bagved den, der cutter. Kør. Lige bagved, bum, sådan der. Ja, godt. Kom igen. Ligegyldigt. Godt, se her. Backdoor cut. Fuldstændig det samme. Sille afleverer ud. Stop her. Du kommer rundt. Forsvar her træder op. Kom bare, Sille.
og du cutter backdoor lige mod kurven. Bum. Fuldstændig samme rotation, afleverer til back i midten. Okay? I kører bare. Kun bolde herop. Cut. Vi tager den næste gang. Aflever derovre. Aflever derovre. Back cut. Bum. Back cut. Nej, ikke den vej. Bagved, bagved. Hvem er den vej? Den vej. Ja, sådan der. Super. Hvad siger du? Det er hende, der sætter skinnerne. Der er ikke nogen skinner. Nej, nej, nej. Hun sætter der. Ja. Skal hun sætte, og hun skal bare køre ud, ikke? Ja, ud på 45. Okay. Derud. Så nu ser hvor afleverer hun hen. Oh. Hun afleverer, så går hun bare derud bagefter. Ja. Der, og så derud. Okay? Okay? Ja, det er hvad er formålet ved den første del af motionpladen her? Den person, der afleverer den, tager den ene derovre. Hvad er det meningen, du skal ligne, at du skal sende skrinen? Det hun gør her, hun afleverer, så laver hun et shallow cut. Okay, en shallow cut. Hun, nej, det er ikke nogen skrinen. Men skal vi skrinen igennem? Ja, det ligner en skrinen. Man skal lave den her. Rip. Okay. Men hvis man løber den vej, så kan hun ikke komme ned og lave backdoor, så løber hun. Ja, jamen, så løber hun jo. Hun løber bare direkte. Det er ikke en... Det er ligesom mange spillere, der begynder at sætte et skrin. Ja, det skal de ikke. Jeg kan godt se, det er shallow cut, ja. Når du nævner det. Men det ligner bare mere, at det ligner, at de går over for at sætte weak side screening i stedet for. Nej. Alle sammen står og spørger, om I sætter screeninger. Der er ikke nogen screeninger. Okay? Så et shallow cut, hvis jeg får bolden her. Er du med her? Jeg afleverer. Jeg kommer her op. Den er bare rundt. Ud igen. Og det kan være, at man kan vente til kund her, når hun kommer over. På et tidspunkt, hvis man vil sætte en screening, så er det et rimelig oplagt sted at sætte en screening og gå ud bagefter. Det kan man lege med, når vi lige om lidt ser motions 5 mod 0 og 5 mod 5. Det er egentlig ikke en screening. Fordi i screeninger giver vi chancer for, at der er alt for meget bytmuligheder. Det kan de også stadigvæk gøre. Men i et byt, det er derfor, vi laver backcuttet. Så hvis jeg har afleveret til dig, jeg laver shallow cut her, og nu cutter du backdoor, bum. Inden screening, inden der er bytmulighed. Fordi hvis det bare er, hvis vi bytter det hele, så kan det være, at forsvaren til dig, når du plejer at gå op, gå ind i midten her, så kan vi cutte bag ved forsvaret. Men det er ikke, altså det kan være, at den er åben 1 ud af 10 gange. Okay? Nu er der et nyt cut. Og det er ikke det, der bliver brugt allermest, men hvis man har kørt motionpladen nogle gange, den samme engine nogle gange, hvis du lige tager bold. Og vi ved, at det er et shallow cut. Så har vi kloge forsvarsspillere, så når du afleverer, så laver du shallow cut der, så ved jeg godt, det er bare et shallow cut, så jeg laver sådan en byt. Kom lige tilbage, Malu. Men så er det der, man en gang imellem, giv den igen, afleverer. Og når jeg laver den her, for du laver shallow cut, så cutter du den der vej på mig og får den. Det eneste, du så skal gøre, det er, at du skal derop. Det er den eneste lille ændring. Men hvis du gør det hver gang, så stopper de her cuts her. Så det er, når man har fundet ud af, at forsvaret begynder at spille spillet, så kan man straffe dem på en anden måde. Okay? Yes. Lav den her option et par gange. Hvor man bare afleverer, næsten et shallow cut, og bum, ja, lige præcis.
I går ned i hjørnet. Vi flytter den her 45 ned i hjørnet, så kører vi kun på en side af kurven. Vi har stadigvæk 45 der, og vi har toppen her. Så nu skal I selvfølgelig forestille jer, at der er en her, der laver det her circle cut henover. Eller shuffle cut, okay? Så I gør præcis det samme, dem der står i midten. Du modtager bolden. Her kommer der et cut samtidig lige bagefter det her. Lidt ind i banen og direkte op på toppen. Okay? Vi gør det langsomt. Og nu forestiller jeg, at jeg står her og laver... Jeg er med i circle cut, så du har aldrig været der. Er du klar? Nej, ved du hvad? Stop lige. Det var rigtigt. Du står der. Sådan der. Er I klar? Tilbage der. Du gør det, du gjorde lige før. Circle cut rundt om. Okay, aflever. Shallow cut, circle cut, ja, shallow cut. Derud, derud. Rundt. Om igen. Det vi gjorde helt i starten. Kan du huske det? Dit første cut. Du, når hun kommer shallow cut, så røbler du rundt om. Ja, lige præcis. Aflever der. Rundt om og ud. Og kom op i midten. Det skulle jeg her. Bum. Okay, så er det de næste cut, så kommer du herud, som du gjorde før. Og så har vi hjørnet. Den her giver anledning til et skud, eller en en mod en situation. For nu er i hjørnerne, hjørne 45, det hele er åbent. Plus der er kommet en forsvar bagved, så hvis jeg får den sat op, en mod en. Jeg stopper, jeg pivoterer, skud. Okay, det er øvelsen nu. Så der er ikke nogen der til at starte på, men starter dernede. Så du går om der. Er vi klar? Okay, aflever. Shallow cut, direkte op, ud. Dribler ned i midten, kom. Pivoterer rundt og skud. Yes, I går bare i gang dernede. Og så kører vi videre. Kør. Shallow cut, direkte op, ja, modtag, en mod en. Pivoter den vej, den vej, og så sådan der. Hvis I lige kigger herover, fem spillere på, hjørne, 45, guard. Nu kommer det 5 mod 0, og man kan starte plade på alle mulige måder. Man kan starte det i midten, man kan drible op i siden og enten bede dem om at starte, eller man kan aflevere en, så lige ved starter plade. Nu går vi det stille og roligt igen, men de cuts I lige har lavet, det er det, der kommer til at ske nu. Okay? Så. Silica bliver fri. Shallow cut. Op, og Alma direkte op. Aflever. Aflever til Liva. Shallow cut. Rundt. Direkte op. Bliver fri her. Shallow cut. Så fra hjørnet direkte op. Aflever. Shallow cut. Og nu kommer det, som vi snakkede om deroppe. Nu bliver det rimelig trivielt. Og nu kan vi falde i søvn af at skulle lave det samme cut over and over igen. Og her kommer spilforståelsen, slå forsvaret, hvad gør de, trailer de, så kan vi curl og drive, bytter de, så kan vi cut bagud,
Og så laver vi nu den her rigtig god. Her har vi Jokic. Vi vil godt have Jokic i posten. Og fordi vi laver masser af cuts, så kommer hun ikke i posten. Så nu er der afleveret, så laver vi et shallow cut. Men i stedet for et cut helt ned, så laver hun en screening der. Så bum. Så har vi den her mismatch, eller den her postmulighed. Hvis ikke du får den ud, rundt, og du kommer op lige meget hvad. Det er en mulighed. Okay? En anden mulighed som med screeninger, og I får lov til at prøve lige med. Det er, at vi har, der bliver også nævnt Ray Allen. Ray Allen er nu nede i hjørnet. Så hvis vi afleverer, og træner for eksempel siger til Liva, sæt en pin down. Afleverer. Circle cut. Du laver shuffle circle cut. Liva, vent. Du kommer helt ind i befældet, Malou. Kom op. Her sætter hun pin down. Boom. Op. Ud. Enkelt, og især hvis forsvaren ved, hvad, tror, der, hun ved, hvad der sker. Nå, jeg løber bare op. Bum. Screening. De er ikke vant til at bytte. Frit skud. Brian, du kan bekræfte, vi fik en del af den anden dag. Så det er screeningsmuligheder. Okay? Det er mest til dem, der sidder derude. Hvad nu, hvis de overdækker? Så hvis bolden er svunget, shallow cut, circle cut op. Stop. Deny. Hver gang deny. Backdoor. Fyld op. Fyld op. Aflever. Okay? Så nu prøver vi fuldstændig det, vi lige har gjort, men efter anden eller tredje gang, så er der en deny på toppen. Backdoor. Du må gerne ramme hende, eller du kan ramme den næste og køre videre. Okay? Vi kører dernede, vi kører her. I kører bare igennem gas dernede. Igen? Skal vi bare køre 5 gange til det? Ja, 5 gange. Okay, så to wings over. Og så må I godt afle til en scoring. Vi kører. Shallow cut lige op. Ja, vent. Ja. Og sving. Shallow cut. Ja, kom. Og lige op. Og den er backdoor. Yes. Og den. Lige præcis. Backdoor Sille, backdoor. Fyld op. Ja, sådan. Rundt. Okay, piger, I kigger lige hernede. Stop lige, Helene. Tak. Der kan også være en deny på vingen. Så nu prøver vi lige at aflevere til siden. Vi laver shallow cut, circle cut og direkte op. Og ud i hjørnet. Sådan. Og du får bolden. Stop. Hvis der er deny her, hvilket kunne give rigtig god mening, da det vi gjort 20 gange. Backdoor. Op. Og køre igen. Det er en mulighed. Okay? En anden mulighed er, hun får bolden igen. Backdoor. Kom. Drible. Handoff. Ind på midten og fortsætte den anden side. Og køre videre. Forskellige måder at angribe deny forsvar på. Og igen handler det om beslutning, kompetence, se den rigtige aflevering, de rigtige driblinger osv. Nu har vi overhovedet ikke arbejdet på en mod en endnu, men der er utallige en mod en muligheder i det her. Vi prøver nogle forskellige deny på vingerne. Okay? Så nu er der deny på vingen efter 2 swings. I siger det bare backdoor, og så er det den på toppen, der beslutter, dribler jeg over og laver handoff, eller venter jeg bare til, hun fylder op. Okay? Vi kører. Ja.
jeg tænker, ja, hvordan kan jeg implementere det her? For jeg kan godt lide systemet i forhold til, at det her sker noget med træ. Det er min tankegang er nu, det er, hvordan kan du undgå at få det til at blive så klumpet? Fordi det handler jo om timing, ja, og sådan ting. Det er jo super, ja, vigtigt. Og jeg kan se her, der ligner jo selvfølgelig, at de har jo selvfølgelig haft gennemgået det før. De her har ikke. Okay. Nogen af dem andre har. Men har dernede, ja, det kunne du se. Ja. Men det ser lige meget pænt ud allerede nu, ja, sige, når du er 5-0. Og det er jo så klart, når der ikke er 10 spillere på banen. Ja. Men hvordan undgår du det klumpet? Mm. Shallow cut må ikke være for... Det er derfor, jeg ikke vil have, at de gik på bolden, når de afleverer og går mod bolden. Fordi så klumper du allerede der. Ja. Så det vil sige, når hun afleverer, så vil jeg godt af hende. Over på hjørnet og ud. Og hurtigt ud igen. Nu skulle hun have været der. Ja, ja, selvfølgelig. Netop så det ikke... Og den i hjørnet, der kan du også lege lidt med. Enten så cutter de ind og op, eller ud bag træerne. Ja. Alt afhængig af, hvor meget du vil have spredt det ud. Fordi nej, jeg tror ikke helt dansk, det var. Ah, okay. Nå. Ja, okay. Ja, så stiller hun sammen bag. Hvis ikke hun forstår motion, så stiller hun sig bare lige om bag igen. Hvordan undgår hjørnemanden og den, der cutter på det? Den, der cutter på top af, og den hjørnemand, der skal op på toppen. Hvordan undgår du, de rammer hinanden? Nogle gange er det okay, at de rammer hinanden, for så ser de faktisk... Altså ikke, de skal ikke løbe sammen, nej, men selv en lille screening. Ja. Det er hjørnemanden, der læser, hvor de andre er. Så hun eller han skal sørge for, at vedkommende ikke bare brager ind i mulighederne. Så det er mere ordning i forhold til, hvem siger 1, 2, 3, altså i forhold til, hvem der løber først. Ja. Så er selvfølgelig 1, så vil man... Der, og så kommer hjørnet. Hjørnemanden. Okay, hjørnemanden vil komme op der. Ja. Ja. Og direkte op. Ja. Lige præcis. Så det vil hedde 1, 2, 3 eller 3. Ja. Hun bevæger sig først, så bevæger hun sig. Men hun har ikke lige helt forstået det. Jeg viser nogle op, synes jeg, ned med nogle, hvis man har nogle større spillere på et lidt højere niveau. Eller nogen, der bare lige pludselig lige kan læse en situation omkring screeninger. Der er to options, en pick and roll og en ghost-agtig screening. Jeg viser det hernede. Okay. Skynd lige på. Bare så ud på hjørnerne. Godt. Når Liva, for hun er vores store spiller, når hun kommer i hjørnet, så fryser jeg lige, okay? Kør. Nej, bare køn videre. Frys her. Nu har vi Liva lige om lidt, der kommer op på toppen. I stedet for at du kommer på toppen, så fortsætter du over og sætter en pick and roll. Så afleverer. Længere op. Du laver det cut. Kør med nu. Kom op, Liva. Op ad her. Lever op til mig. Direkte ind i pick and roll. Pick and roll. Og ned og op. Så kan man lave den option ud af det, især hvis du har den store, store forsvar, vil jeg hellere sige, som kommer ind i pick and roll. Det kan også godt være, hvis hun står her, aflever, pick and roll. Okay? En anden option er, at når der er rigtig meget action i den ene side, hvis du lige afleverer, hvad du hedder, Frida fra bolden, så afleverer du herover til Marie. Godt, frys den her. Hvis forsvaret er vant til, hvad der sker, så ved vi, der kommer et shallow cut, der kommer et vent, der kommer et circle cut, og der kommer et cut up. I den situation, opskrivning meget hurtigt, og rul nu. Rul. Bum. Men der skal hun ikke gå ind i midten, for der er nogen. Det vil sige, lave en kom. Bum. Den her. Enten vende eller noget. Mens alt det her sker, kan det være en hurtig option, som har en anden mulighed. Den skal måske kalde sig træneren. Okay?
Er I nogenlunde komfortable i det her? Ja. Ja, angrebet. Yes. Er I nogenlunde komfortable i angrebet? Ja. Og hvis nogen af jer ved det ikke helt, så står I bare og kigger lidt smule mere. Okay? Kan vi få nogle trøjer, eller har de hvide og farvet? Du laver lige to. God hold. Det er noget med uret her, ikke passer, er det ikke rigtigt? Det er blevet stille. Bare fem, det er bare 5 og 5. De fem, der får trøjer på, de spiller. Ja, vi kalder det her C. C. Kan man kalde det? Nej, det er kun det her, I gør. Godt. I er klar? Ja. I kommer lige herover. Nu er det jo sådan, at I alle sammen kender det angreb, som I møder. Det vil sige, at forsvaren ved nogenlunde, hvad der kommer til at ske. Nu er det jo vigtigt, at I prøver at læse forsvaren, for det er det, det handler om. Det at læse, hvad gør forsvaren? Jeg gør noget andet. Men en ting, jeg lige vil råde jer til starten, det er at være tålmodig. Fordi hvis man får bold meget hurtigt og dribler, så er det tit forsvaret på plads. Forvent forsvaret en lille smule. Især hvis vi er en lille smule usikre på, hvad skal jeg? Bold, shallow cut, circle cut, op og forvent. Og så gælder det om at straffe forsvaret. Så hvis man ligger i afleveringsbanen, backdoor. Hvis man trailer, kan man curl. Kald efter en pick and roll. Drible en mod en, hvis man kan slå en for en mod en, må man meget gerne gå en mod en. Men vent lidt til forsvaret og rykke rundt. Ja. Okay? Start med at spille halv bane. Så hver gang man scorer, får en bold igen. Ellers så får de andre bolden. Starter op på toppen. Og hvis der er deny på wing, enten en mod en eller backdoor og ind i det. Er vi med? Ja. Mega fedt. De hvide starter. Ja. Eller dem, der ikke har trøjer på. Sving. Kom, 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 kør. Lige op, lige op. Godt, Malou. Ja. Ser du godt, kom Marie. Den anden vej. Ja. Yes. Sådan der. Lige præcis. Bolden igen. Bolden igen. Når du scorer, får man den igen. Kom, Malou. Hårdt på. Ja. Kig efter bolden, Malou. Kig efter bolden, okay? Stop, stop, stop. Guld eller grøn eller hvad jeg har. Bold. Ja, værsgo. Backdoor opad, Sille. Ja, swing, swing. Angrib. Godt, Alma. Ja. Yeah. Sådan, der er fejl igen. Skide godt taget. Alt sker herovre. En mod en mulighed. Fejl. Der, præcis. Lige præcis. Godt cuttet. Skide godt cuttet. Backdoor, ja. Yeah. Der, kig igen.
Hvor er vi lige, Julie? Julie, styrer du udskiftet, eller skal jeg styre udskiftet? Hvad? Udskiftninger. Gør de selv det? Videre, videre! Godt, Sille. Du gør bare noget andet. Tag bolden, tag bolden! Skide godt. Der har i hvert fald været fire gange, hvor den der laver circle cut er helt fri. Så dem, der har bolden på vingerne, kig lige en enkelt gang og cut efter at få bolden. Kom, Sille. Hårdt, cut, hårdt! Ja, godt det der, ja. Angreb, angreb! Se, ja, ja, sådan. Circle cut. Ja, og igen, ud igen. Yes, yes. Godt, Helene. Ud igen. Lige præcis. Lige præcis. Og en mod en. En mod en. Kom igen, kom igen. Farvebold. Nej, nej, nej. Farvebold. Ja, ja. Stop. Få bolden igen. Hey. Godt taget. Godt cuttet, Marie. Super. Op igen. Gul bold. Og en magle ved mere. Kan de godt se, hvis jeg tegner? Forstår de, hvis jeg tegner? Har de taget brillerne på? Godt, gul hold, kom lige herovre. Skynd jer, gul hold. Nå, hey, I er pissegod. Det går seriøst. Der er så mange fede layups, det er skidegodt. Tak. Nå, nu prøver vi noget taktisk. Okay? Vi har en med bolden her. Det er dig. Så har vi Sille her. Det kunne lige have kaldt dit navn, så er det derfor nej. Og så her, okay? Vil du helst have højrehåndslag op eller venstrehåndslag? Højrehånd. Har du ikke øget venstre, nej? Godt, så sætter vi Sille herover. Så afleverer du modsat Sille. Så lader du dit shallow cut, og så sætter du en screening for Sille, der kommer den der vej. Okay. Og den, der står her, husk ikke at stå sådan her. Her. Og op og aflever lige pludselig. Er I med? Ja. Den prøver vi en enkelt gang. Se, hvor der kommer. Yes. Alright. Let's go. Jo, det kommer lige nu. Okay. Der er bare, det er ikke en post-up, men Sille. Sille får nu en screening. 45, hende der står i de røde shorts, får nu en screening af Point Garden, og jeg håber, hun får et frit lære. Okay. Ja. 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 Hvis du nu har grebet og spillet den i hjørnet i stedet for, hvor hjælpen egentlig kom fra, eller afleveringen har været lidt hårdere. Ja. Ja, ja, der er også en mulighed. Godt lige, hvad? Ja, stop, stop. Herud. Farvet hold. Vi siger bare, der var fejl. Det var der ikke. Farvet, nej, ikke jer. Hvid bold, kom her. Hvid, ikke farvet. You're gonna go over here, over here. Okay. Maddie herovre. Malou herovre.
No worries. Normalt spiller du ikke stort, men bare fordi de kan forstå, hvad der sker derude, det er ikke nogen særlig gode trænere, så de skal lige have det pointeret. Nej. Så starter vi lige ved her. She will go to the right corner. Okay. You will have the ball right here. Okay. We're gonna have Maddie right here. Malu går her. Her. Okay. Pass to Maddie. Shallow cut. Circle cut. Pick and roll med Maddie. Det er sindssygt vigtigt, at du læser situationen, Maddie. Når du kommer her. Mit gæt er, at Malus forsvar hjælper ind på Liva. Så Malu tager et skridt op her. Hvis ikke Liva er helt fri, ud til Malu. Fri skud eller ind til Liva. Og ser, hvad der sker der. Okay? Den prøver vi lige. Kom Liva. Liva skal komme lidt hurtigere. Pick and roll. Der, kom op Malu. Se. Bum. Hun skal op hurtigere, Liva, for ellers så står hun for lang tid med bolden i og venter. Gul hold! Do you understand Danish? Ja, jeg gør. Ja. Så kom lige her. Gul hold hurtigt. Godt. Meget simpelt. Vi kører hele vejen. Godt. Alma kommer i hjørnet. Du starter her. Så laver du det der, så kommer du i hjørnet. Er det ikke rigtigt? Ja. Godt. Når Alma kommer herop og får den, så får hun den at køre en mod en, og I andre bliver i hjørnet og ser, hvad jeres forsvar gør. Hvis jeres forsvar går her, så kan I gøre den backdoor. Eller hvis hun går ind, så flat ind, så bliver det et tilskud. Så I kører plæde, indtil Alma kommer op på toppen, og så kører hun ind mod en. Okay, så det er ikke, når jeg er der, det er, når jeg skal tage det der løb, så der. Du kommer derop og får bolden ind mod en. Okay. Let's go, Pia. En mod en mulighed for toppen. Så min en mod en spiller ryger hjørnet. Hun har hjørnet derovre. Så vi ser, om hun overhovedet når at komme op på toppen. Sving. Sving den, sving. Den anden side. Nej, den der. Ja. Nu kommer hun på toppen. Okay, det gjorde hun så ikke. Stop! Farbold. Vi prøver næste gang, I får den. Prøv igen. Og så kommer vi tilbage til snakken med individuelle færdigheder og aflevere og drible og alt det der. Og alligevel, forsvaret ved fuldstændig, hvad angriberne gør. Men alligevel bliver de fanget i de der, alle de der cuts, der kommer. Det, der undrer mig lidt, det er normalt bare, at vi beder vores spillere om at lade være med at lade manden cut ind foran os. Så er vi bare godt klar over, at selve setupet her er, at vi skal ikke få lov til at nærme sig cut ind foran. Men det vil vi ikke gøre normalt. Problemet er, at forsvaren, som står her, når det her shallow cut kommer, så er det jo en slags screening. Ja. Uden den screening er det en slags screening. Ja. Udfordringen kan være, det er derfor, jeg bad om pros and cons. Udfordringen kan være, når man spiller mod erfarne spillere, så kan den der forsvar se, når shallow cuttet kommer, træde derind og neutralisere cuttet. Yeah. Hvis det sker, så er det byt, så laver man den der backdoor. I stedet for at komme op, vinder hun her, backdoor ned i midten. Men igen, du skal have spillere, der forstår og ved, hvornår jeg skal drive, og der er sindssygt mange en-mod-en muligheder. Ja. Helt vildt mange. Men generelt er der bare nogle gode muligheder med det der med at få lov til at svinge bolden af bevægelser uden at drible. Ja. Jeg har været indtil videre, at de går til at det er bare meget normalt, men de ikke okay. Jeg prøver at få dem til at stoppe det cut.
og se hvad angriberne gør. Okay, super godt. Vi kom herop alle sammen. Kom herind og lyt. Okay. Er det første gang, I prøver det her play? Ja. Jeg er tons og god. Det er jo helt vildt. Sindssygt mange frie layups. Gode muligheder. Nu har jeg lige snakket med nogle af trænerne derude. Nu vil jeg som modstander mod jer sige, okay, nu er jeg træt af at se, at de får det der layup hele tiden. Så, når man dækker op herude på vingen, og der kommer et shallow cut, og vi skal cut over, så vil jeg have, at I sørger for, at den, der kommer her, ikke bliver fri. Og det kan I gå og tænke over inde i jeres egne hoveder, mens I går herfra til at spille, hvordan gør jeg det? I må bruge lige præcis de knep, I må ikke lave fejl osv. Men sørg for, at der ikke er fri layups herude. Forstår I, hvad jeg mener? Ja. Som forsvar. Angriber. I skal så gøre et eller andet, hvis ikke I er fri. Okay? Ja. Godt. Der var lige nogen, der scorede. Hvem var det? Det var os. Det var jer. Så har I jo bolden igen. Ja, I kører videre. Nu har jeg bedt dem om at stoppe det cut. Helene. Der var der en backdoor mulighed, fordi hun ligger ude og vil have det væk. Endnu en backdoor mulighed. Okay, stop lige. Nu tager vi circle cuttet væk. Angriber skal prøve at kigge på en backdoor cut. Der er rigtig mange muligheder for backdoor cut. Så den med bolden skal holde øje, hvis der bliver cuttet backdoor. Men hver gang I cutter, så skal I cut for at få bolden. Der er nogen af jer, der cutter bare for at løbe væk igen. Okay? Ja. Godt. Og så vær tålmodig. Niels, kender du dem her? Ja, de er nu lige lavet for dig. Okay, nej, men spillerne? Nej. Okay, hvem skal vi sætte et skud op for? Hvem skal have et skud? Matti? Ja. Let's go.
Kun hvid hold, ikke farvet, eller ikke gul. Liva. Matti i venstre hjørne. Der, der, i andre må fordele jer. Nu skal vi have et skud. Vi har en, der har ramt 7 træer, nu skal vi have, og det er Matti. Så hun har scoret helt vildt mange træer, så nu skal hun have en mere. Så du går ned i højre hjørne. Godt, så afleverer den, der står på toppen her. Laver et shallow cut. Liva kommer her, og du kommer hurtigt, Matti. Den her, der laver shallow cutet, vender og sætter en pin down, hedder det. For Matti. Det vil sige, ja, og jeg sætter også en skud. Ja, du går bare langsomt. Så det er et slags en dobbelt skinning. Ja, prøv at tage en længere til. En her med bolden. Mm. Afleverer. Du gør præcis det samme, når du gør det. Det er oppe på toppen, ikke? Så laver hun det her cut her. Så kommer Liva, og nu er du allerede i gang. Så lige bag ved Liva, hende der laver en screening på din mand, for hun kommer den her vej. Op og får bolden, og så scorer du en træer. Anden gang, der gør de et eller andet og siger, oh shit, hun skal ikke have en bold. Så hvis de kommer med, en må ind. Fordi forsvaret er væk. Ja. Mm-hmm. Første gang træer, anden gang, ja, hvis du er fri igen, skyder du igen. Hvis du er fri igen, skyder du igen. Okay, hey, samme spil. Det er samme igen. Jeg sagde jeg, første gang at blive du fri til en træ, det ved jeg. Det gjorde hun. Anden gang kan det være, at de gør noget andet. En mod en, og enten ligger du ind i, eller finder din skytte. Igen handler det om, læs spillet, hvad gør vi? What? Can you clear any isolation on it? Where you just clear the side? Yeah, because you talked about like if you have Jokic coming off that screen, the big girl, so where you know she's all down on the baseline herself, just create room for her to. So you want a post up? Yeah. A post up in the post? Yeah. Six points. Shut up. Spin? Yeah, yeah. Alt, gå hjem og lege med det, sig buh! Jesper, vil du spille mod Sole? Ja, det vil jeg. Jeg vil få en fri træ i hjørnet. Every time. Jeg tænker, at hvis du spiller mod nogen, der spiller virkelig solidt forsvar, så kommer du stadigvæk ned til, hvem kan slå sig. Ja, en mod en. Ja, altså det vil det bare gøre, ikke? Og hvis der er nogen, der får sig en blunder, så er det lavet. Ja, ja. Altså, og det er bare... Ja. Altså, det er sådan lidt lokke forsvar, hvor du ligger afdelingens backdoor eller noget. McIntyre, I'll draw it up. Skyd! Do you want an inside player or a guard, or doesn't matter? An inside player. All right. Tag bolden, Liva. Tag bolden. Ja, kom herop. Ikke gul. Det vil sige hvid og sort. Godt, nu kørte vi for Liva før, men nu kører vi. Jeg har set en gang, du er god til at spille posten, er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg nok. Højre side eller venstre side? Venstre. Herover. Okay. Malu er her. Okay. Marie der. Ja. Og så sætter vi Liva her, for du får sendt afleveringen afsted. Aflever til Liva. Sætter den screening fra Malu, og du læser din spiller, så hvis hun kommer højt, så går du den vej. Ja. Hvis hun kommer, så ideen er, at du skal ned og have en post her. Ja. Så man kan få den der. Okay, og jeg ved ikke, om du dækker Marie op, men det kan være, at du har en mismatch. Find din position, få den, stille og roligt op med. Er du med? Yes. Okay?
The post up is for the one who's on the 45 over there. Okay, cool. And I'll never draw it out for her again. No, if there's a mismatch, yeah. And a good idea would to, if there's a switch defense. That's what I was thinking about. If it's a switch defense, that's what we want, right? Then you get a guard to set that screen and you get a good post player to get it. Yeah. And of course, again, if they help, you got to swing it for a shot or, yeah. But it's an option. Yeah. Pass and the player comes up, and then there's a deny, he goes back door. Mm. And then the next one that comes up, because if I see, okay, my team had a nice defense, now they went back door, this player thinks, okay, now it's my turn to deny. And this player all the time thinks that I have to get the ball because my teammate did. Why not to double cut? Yeah, yeah, you can do that. Do that, but if you do a double cut, I would, here's the first back door. Now, when we face the deny here, this person will stay and switch. Yeah. So this player plays defense here. So the next cut will be... No, but I mean on the top. I don't know from where, but there's one point where the player comes on top. Ah! Yeah. From here, exactly. Back door. Yeah. And then one more. Yeah. Here, back door. Exactly. Yeah. Exactly. Listen, play with it, see where the options are. This is what I do. I like to play free, but I had to say my Rasmus machine about these little principles. Mm. The ball goes from the corner to the wing, so I see it from something. Yeah. The most ball is free. Yeah. What is rules? Free with rules. Let's meet over here. Vi runder lige af. Vi runder lige af herover. Vi er med over lige runde af. I giver den bare gas. Vi er færdige om 5 minutters tid. Er der nogen refleksioner? Hvad? Ja, nu har jeg snakket med nogen af jer. Er der nogen andre, der vil dele nogle refleksioner? Med og måske kan vi lige bede dem om at være stille, mens vi står. Nej. Nu kigger vi ikke. Jeg kan godt lide bevægelsen, men jeg tror, det vil være svært, hvis man ikke involverer, hvis det er et relativt højt niveau, noget mere screenspil. Mm. For screenspil kan også skabe en mismatch, hvis det er nogle situationer, hvor de måske kigger. Vi ser noget meget moderne basketball, de kigger meget. Det kan godt være, at man vil have det kigget. Mm. Så der er også nogle situationer der, der kan være positive. Bevægelsen i sig selv er også super gode, men jeg tror, der skal være mindre kigget med at spille i spil, hvor vi er uden det bliver sådan et stykke tid i noget. Så det måde det selvfølgelig meget naturligt, at sådan en del af spil. Det er nogle forskellige pindgavnsskrivninger, nogle værtskrivninger. Ikke at de skal være krydset ud over hinanden, men det tror jeg vil være. Og skabe noget ubalance. Præcis. Det, som jeg lige snakkede med jer to om, det var en screening til posten og en pin-down screening, hvor vi fik Matt i en fri træer. Og i stedet for shallow cuttet, så var det et shallow stop og screen til posten. Shallow pin-down, endda en stack screen med den, der cutter. Pick and roll med den, der kommer fra hjørnet, hvis man vil have det. Men ideen er, at man kan gå ned og lege med angrebet, finde ud af, hvor kan jeg med mit hold finde nogle muligheder. Og når vi går i taktik mod en modstander, hvor kan jeg angribe min modstander? Hvem ligger altid i afleveringsbaner? Der kan man lave en backdoor. Hvem bytter angreb? Backcuts. Vi snakkede, Uki siger, snakkede om double backcut, hvis de bliver op i den eget forsvar. Er der andre refleksioner? Det, som jeg meget tænkte over, det var for eksempel mine egne spillere, hvordan hvis jeg skulle sætte dem altså en efter en derinde, det der med at klumpe det lille præcis på en eller anden måde, med det der med timingen, der ligesom har en betydning i det her til meget. Som du selv siger, noget af det kan ligne en screeningsspiller, så det med at få mulighed ud af det alligevel. Jeg er stadig bange for, at det kan være med til at gøre mere forvirring et eller andet sted, at hvis der er nogen, der lige pludselig render ind i hinanden, og lige pludselig, skulle det ikke lige den vej, eller skulle jeg den vej, eller hvad skete der lige? Altså,
det var kun lige det, jeg var bange for. Og der kan man jo sagtens bruge det som en entry, i, hvis man spiller four corners, eller hvis man cutter baseline, at vi starter nogle cuts, bare for at flytte forsvaret rundt. Og så kan vi træffe beslutninger, sætte en en-mod-en op, et backdoor cut, blive i hjørnet. Der er jo altså helt frit i forhold til at tænke ud af... Altså, det er det basen af vores... vores sæt. Men det er klart, at hvis vi bruger det med landsholdet, som jeg tror, vi kommer til, så vil der være en pindown, og der vil være en shuffle screen, og der vil være en stack screen, og der vil være en direkte pick and roll, osv. Men nogle gange vil vi bare køre og se, om vi kan forvirre et forsvar med noget bevægelse. Men jeg er enig i, at det kan godt blive det samme møllehjul, der bare kører rundt. Men så er det en mod en, så er det en flare screening, så er det... Og alt hvad vi lærer vores spillere, uanset hvad for play vi sætter op, så skal de jo bruge alle værktøjerne i forhold til, hvad forsvaret giver. Men det var min klinik. Jeg håber, I kunne bruge noget af det. Og I er altid velkommen til at skrive eller ringe eller komme forbi.